Jamen, det er dejligt med træning, selvfølgelig at komme i gang med at tabe sig lidt, og måske, ja, det er også dejligt nok med det sociale herude. Jeg træner mest bare for at komme ud og få lidt luft fra lektier og skole. Jeg har mere overskud sammen med vennerne, for hvis jeg, når jeg i en periode, hvor jeg ikke træner meget, så bliver jeg rigtig træt, og vi hellere hjem og sover. Det påvirker mig i hvert fald positivt af den grund, at jeg kommer ud og laver noget andet, og ja, får noget luft. Når jeg træner, så sådan, har jeg mere overskud og sådan noget. Men når jeg ikke træner, så tænker jeg slet ikke så meget. Som jeg, altså, det går ikke så hurtigt, vil jeg sige. Jeg bliver også rigtig glad af at træne, og sådan noget frisk. Og, ja. Det er i fuld humør. Man er virkelig glad, synes jeg, når man træner, og det er noget af det vigtigste selvfølgelig. Og ja, det er bare dejligt.